Jeg bliver nødt til at indrømme, at jeg selvfølgelig havde en våd drengedrøm om at blive pilot. Og det var så ikke i folkeskolen, men i gymnasiet, at jeg så i virkeligheden var til optagelsesprøve som F-16-pilot. Men måtte lede den tårt og få at vide, at jeg havde for snævre øregange, så jeg ikke var i stand til at trykke lige hurtigt nok. Om det var fup eller bedrag, eller hvad det var, det ved jeg sgu ikke. Men i hvert fald, så måtte jeg jo tage tilbage, og så blev det i hvert fald ikke det, jeg skulle være. Og så i nogle år, så tror jeg egentlig, jeg fokuserede på, at efter gymnasiet, så ville jeg måske gerne søge et ingeniørstudie eller noget andet. Men jeg valgte gymnasiet, fordi jeg var forholdsvis uafklaret. Men fordi jeg havde en fornemmelse af, at det rent bogligt, der var hovedet nok skruet godt nok på, så det kunne jeg godt. Og så gav det mig også muligheden for at blive i det netværk, jeg havde. Jeg dyrkede meget fodbold og spillede meget håndbold dengang. Og det brugte jeg meget tid på. Faktisk al min fritid stort set, når jeg ikke lige var i byen med vennerne. Så sker der jo det, som sker for mange unge mænd, at på et eller andet tidspunkt, så nærmer man sig det 18. år, og så kommer der en indkaldelse til session. Og det gav mig en direkte anledning til at overveje, hvad jeg egentlig ville, hvis det nu var sådan, at jeg ikke trak et frinummer. Og jeg blev oprindeligt indkaldt til kasernen i Randers på det tidspunkt, den nu også nedlagt. Der lå ingeniørregimentet, eller Nørrejyske Ingeniørregiment. Jeg valgte så i stedet for det at søge ind på en lederuddannelse i forsvaret, for jeg tænkte, okay, jeg kan godt være værnepligtig i 3 måneder, men jeg vil rigtig gerne være sergeant. Det var der ingen garanti for, at man, når man kom ind sammen med 200 andre unge mennesker i en underafdeling, at man så i virkeligheden ville blive den, der var udvalgt som sergeant. Så havde man lidt mere kontrol, hvis det var sådan, man selv valgte at søge. Og så kunne man også få at vide på et tidligere tidspunkt, om det i virkeligheden var noget, man kunne blive. Så jeg kom til nogle optagelsesprøver og søgte ind på noget, der hed Grundkursus for Officerreserven. Hvor jeg så, da jeg så startede i forsvaret i oktober 1984, efter en 2-3 måneders afslapning oven på studentereksamen, der startede jeg direkte i Sønderborg. Og blev egentlig indkaldt til et regiment, der hed Slesvigske Fodregiment, som nu også er nedlagt. Gik jeg så til soldat i de første 6 måneder, og havde en fantastisk tid. Jeg tror, jeg som andre unge soldater der oplevede, hvad det vil sige for første gang at blive revet lidt ud af det netværk, man kender til, og så blive placeret i et nyt med kolleger, kammerater, andre unge, som kommer fra det resten af Danmark, og med et vidt forskellige baggrund. Og det er noget af en overvindelse, men når man nu bliver placeret i den samme uniform, og man bliver udsat for de samme strabasser, og i virkeligheden den her kombination af nogle fysiske strabasser, masser af frisk luft, men også en boglig uddannelse, som stiller lidt krav til intellektet også, jamen det gjorde, at man meget, meget hurtigt rykkede tæt på hinanden, både kan man sige mentalt, men også fysisk, fordi når man ligger og sover sammen på de samme stuer, skal hjælpe hinanden med at gøre rent om morgenen, jamen så bliver man nødt til at finde ud af det. Og enten finder man ud af det, eller også gør man ikke. Men forsvaret er sådan indrettet, at man finder ud af det. Og så er det jo ikke til diskussion. Så det gjorde vi. Og det gav mig jo et fantastisk nyt netværk. Et fantastisk nyt kammeratskab. Og jeg har altid sagt, at forsvaret vinder ved nærmere bekendtskab. Og det virkede i hvert fald på mig. Ikke at jeg på det tidspunkt havde ændret min plan om, at den her reservesersuddannelse, at det skulle være, lad mig sige, det første skridt på vejen til en lang militær karriere. Men allerede på det tidspunkt blev der nok sået de første frø, der i virkeligheden så senere skulle vokse sig så stærke, så jeg ikke rigtig havde lyst til at sige farvel til Cirkus Mille igen. Men efter de 6 måneder i Sønderborg, der kom jeg så til Aalborg. Lidt tilbage til, hvor familien jo boede. Og det var et eller andet sted fra starten planen. Fordi så havde jeg stadigvæk muligheden for at have kontakten til de gamle venner, det gamle netværk, og bevare den til de nye. Så det synes jeg selv var en ret god plan. Det var det selvfølgelig også økonomisk, fordi jeg betalte så min far og mor for at have et værelse derhjemme. Ikke fordi jeg overrendte det på nogen måder, men så havde jeg da i hvert fald en base, hvor jeg kunne få vasket noget tøj, og en gang imellem sove, når jeg ikke havde et andet sted at sove. Men jeg havde også et værelse på kasernen, hvor jeg hang ud sammen med de andre. Og der var jeg så første omgang efter, jeg var blevet udnævnt til sergeant, så var jeg på løgnerskole.
Og så blev jeg så udnævnt til officerreserven, hvor jeg fik rang af sekundløjtnant, cirka et år efter, jeg var mødt første gang ved forsvaret. Og så står man så i den situation. På den uddannelse er man så får et værnepligtshold, og der møder så 35 værnepligtige til den deling, jeg så skulle være delingsfører for og leder af. Og dem skulle man så følge i de, jeg kan dårligt huske, om det var 8 eller 9 måneders værnepligt, de havde på det tidspunkt. Og en fantastisk udfordring. Fordi nu havde jeg så, et år efter jeg selv havde stået i den samme situation, der stod der så nogle andre unge og konfronterede mig. Og jeg vidste jo fuldstændig og lige nøjagtigt, hvad det var for en situation, de var i. Og et eller andet sted kunne man godt stå og komme lidt i tvivl om sig selv, fordi hvad var det nu egentlig lige, der gjorde, at jeg nu skulle stå der og bestemme, og det nu var dem, der skulle gøre, hvad jeg sagde. Men det faldt ret naturligt, fordi du havde allerede på det år oparbejdet rigtig meget erfaring, rigtig meget viden om det at være i forsvaret og det at være i hæren, og du havde en viden om det, som de skulle igennem, og det, du skulle til at uddanne dem i, som de jo selvfølgelig i sagens natur ikke havde. Men ellers så handler det om at få andre til at gøre, hvad du siger, eller hvad du beder dem om. Det handler jo lige så meget om, at du er i stand til at gøre det selv. At du ikke er bange for at gå forrest. Og det tror jeg aldrig, jeg har været. Og det handler jo ikke kun om de værnepligtige, men også om de mellemledere, de sergeanter, som så også har arbejdet for mig. Det handler om at lave et godt team, og så få den der accept mellem de værnepligtige, og så mellem dem, der i virkeligheden bestemmer. Og det var en fantastisk tid. Og det var meget godt at kunne gå med sine kolleger om aftenen, og så sammenligne, hvad har du lavet i dag, og hvordan har du grebet den her opgave an? Og når det lyder spændende, og så kunne man også gå og få gode idéer af hinanden. Så det synes jeg, det var rigtig spændende. Så kom den der tid, hvor man nærmede sig, at de her værnepligtige, de skulle hjemsendes igen. Og så nærmede jeg i virkeligheden også min egen hjemsendelse. Og det var jo lige før, at jeg blev bragt helt ud i gul eller rødt område der, fordi nu er jeg jo blevet rigtig, rigtig tryg ved de her rammer, som forsvaret stillede til rådighed omkring en. Og var faktisk meget i syv sind, om jeg i virkeligheden havde lyst til at lægge uniformen og gå ud i et studiemiljø. Og jeg var egentlig også i tvivl om nu, hvor jeg var blevet et par år ældre, hvad var det nu egentlig lige, der interesserede mig? For jeg var faldet rigtig godt til med at have en hverdag, hvor der var masser af frisk luft, hvor der var masser af intellektuelle udfordringer, og hvor der var krav om, at du var i en god fysisk form. Det havde jeg jo altid dyrket som lidt yngre, og her havde jeg faktisk muligheden for at gøre det på min arbejdsplads. Det er jo ikke ret mange forundt at have den mulighed. Men det havde jeg, og derfor så tænkte jeg, ej, jeg bliver sgu. Jeg forsøger. Jeg søger herrens officerskole. Og det var så et forløb med ansøgning og udvælgelse, samtale med psykologer. Og heldigvis blev jeg så optaget. Og der startede jeg så i august 1986. Dengang på en treårig officers grunduddannelse, hvor jeg så i virkeligheden flyttede ud af de trygge rammer i Nordjylland og hele vejen over til det store København, hvor jeg er gået i skole i 3 år på Frederiksberg Slot. Igen kan man sige et nyt trin i udviklingsraketten, hvor man så i virkeligheden øger kravene til det boglige, fordi du går fra at være officerreserven med en forholdsvis begrænset opgave til at skulle få en grunduddannelse, der i virkeligheden skaber grundlaget for en lang militær karriere. Når man går fra, kan man sige, før officerskolen og træder ind i officerskorpset, så gør man også det, at man nu har lavet sig værve nærmest til en livstidsstilling. Altså det er til forskel fra mange andre uddannelsesinstitutioner og mange andre erhverv i Danmark, så gør vi jo det, at vi ansætter ikke forsvarschefen ved at lave et stillingsopslag, og så kan alle og enhver søge med håb om at få jobbet. Alle og enhver kan søge, men man skal helst have, og heldigvis sådan er det, have gjort en lang militær karriere, og ligesom den vej igennem have gjort sig fortjent til det. Fordi det er et lidt særligt firma med nogle lidt særlige krav og nogle helt særlige opgaver, som er unikke på mange måder. Jeg vil ikke sige, at de er så unikke, så det finder man ikke andre steder, fordi der er bestemt andre erhverv, hvor folk sætter liv og lemmer på fare, og hvor de kommer i ekstreme situationer, der er sammenlignet med det, som soldater oplever, når de er på mission i udlandet. Men det er nogle særlige krav, der stilles hos os.
Det tror jeg ikke, man er så bevidst om, når man er ung. Jeg var det i hvert fald ikke. Jeg synes, det var fedt at komme til København, få løn under min uddannelse, bo ude på Nørrebro i Valdersgade, i første omgang på et klubværelse øverst op under kvisten, og sidenhen i en lejlighed, have besættere som nabo, og i virkeligheden i dagligdagen befinde mig nede i et dybt borgerligt konservativt miljø på Frederiksberg Slot, med en spændende uddannelse, en lederuddannelse, og så i virkeligheden have Københavns natteliv til rådighed, for at få løbet alle hornene af mig. Det var meget svært at bevare pessimismen i de år, vil jeg sige. Så det var en super spændende tid. Og det næste, der i virkeligheden sker, der sådan for alvor rykker i forhold til, hvordan ens liv det former sig, det er jo så beslutningen om, hvor man så vil være tjenestegørende efter officerskolen. Og jeg vil sige, der havde jeg egentlig ikke rigtig nogen forudfattede meninger. Jeg kendte jo til Aalborg, men havde nok egentlig på fornemmelsen, at logistiktropperne, som dengang lå i Aalborg, der var så også et kamptropregiment på det tidspunkt, at det var måske ikke lige mig. Altså nu var jeg sådan set rykket væk fra Nordjylland af, og jeg havde et eller andet sted fået lidt smag for det der sjællanderi, og København, som min familie kaldte hele Sjælland, og så er det ikke engang løgn. Men jeg havde sådan, jeg havde fået smag for, at jeg kunne godt tænke mig at blive på Sjælland. Jeg havde så også mødt en pige på det tidspunkt, som jeg boede med inde i København, og jeg havde ikke appetit på at tage tilbage til Jylland. Så jeg valgte, eller søgte om at komme til Gardehusarregimentet, som dengang lå i Næstved. Og det var sådan, der var sådan en statusmæssig, tror jeg egentlig mere, en indholdsmæssig rangering af, hvad for nogle pladser, som var attraktive. Så det var sådan en lidt hård kamp om at få lov at komme til blandt andet Livgarden og Gardehusarregimentet. Men jeg var så heldig at få kvalificeret mig til det. Og derfor så startede jeg så i 1989 ved Gardehusarregimentet. Ja, det vil sige, det gjorde jeg ikke. Fordi jeg startede faktisk i Oksbøl. Der har jeg næsten levet flere år i Oksbøl. Meget eksotisk og centralt sted i Danmark. Det er skønt om sommeren, men det er rigtig træls om vinteren. Fordi når man kommer ud fra officerskolen, så starter man i virkeligheden med at få en, kan man sige, en omskoling til virkeligheden. Nu har man gået der og været teoretisk soldat i 3 år, og så har man sådan set behov for lige at komme lidt tilbage til det håndværksmæssige, der også er i faget. Og derfor kommer du over og bliver omskolet til, hvad der nu ligger af våbensystemer, du kommer ud i, til de enheder, du skal ud til. Du bliver også uddannet som leder på kamppladsen. Altså du kommer ud og kommanderer rundt med grupper, delinger og underafdelinger, så du i virkeligheden får det ind under huden igen. Så du kombinerer den teoretiske uddannelse med en mere praktisk uddannelse. Den praktiske ledervirke. Og det er en super måde at gøre det på. Og så oven i købet i forlængelse af det her 3 måneders våbenkursus, som vi kalder det, der kom der så yderligere en måned, hvor jeg så var på opklaringskursus, for det er den enhed, jeg så skulle tilgå. Det var en opklaringseskadron, som dengang lå i Næstved. Og så jeg fik sådan et rigtig dejligt langt ophold, og det tror jeg måske, det blev i virkeligheden lidt starten til, at den kæreste, jeg havde på det tidspunkt, det blev så ikke også i hvert fald. Fordi hun havde været vant til, at jeg var gået i skole, ligesom mange andre uddannelsessøgende, og var kommet hjem stort set hver aften. Måske nogle enkelte øvelser, men ikke rigtig noget at snakke om. Og lige pludselig så var jeg der kun i weekenden, og det var jeg næsten i 1,5 år. Og det ville, sådan er mit liv sådan siden formet sig. Men den kone, jeg har i dag, hun har sådan været vant til det fra starten af, og det er også en del af overenskomsten, kan man sige, for ellers kunne det jo ikke virke. Men jeg startede så i Næstved, og indlændsvis blev jeg boende i København, men jeg synes ikke rigtigt, det fungerede. På det tidspunkt, der ville jeg egentlig gerne være tættere på min arbejdsplads. I dag har jeg faktisk ikke nogen problemer med at køre fra Næstved til København, men dengang havde jeg store problemer med at køre fra København til Næstved. Det kan lyde åndssvagt, men sådan var det. De unge år der, de var jo bare fantastiske. Det var en sovløs tid. Jeg boede op på Løgnandsgangen sammen med mine kolleger, unge, ugifte officerer. Og så kan man jo selv forestille sig, hvad vi fik tiden til at gå med, når vi havde fri. Og vi havde vores officersmesse, som man ved Gardehusarregimentet hedder Casino, liggende lige nedenunder med nærmest historiske lokaler, fordi Gardehusarregimentet i Næstved blev angrebet af tyskerne i august 43. Og inde i lokalerne, der var der bevaret malerier,
som simpelthen havde skuldhøjet i sig for de kampe, der fandt sted på kasernen der i august 43. Så på en gang meget historiske lokaler, men også lokaler, som lagde ryg til rigtig meget sjov ballade, som man nu kan have som forholdsvis ung og ryggesløs ung mand med masser af mod på livet, og ikke alt for mange forpligtelser, og en del penge til rådighed også. Fordi når man ikke rigtig havde noget andet at bruge pengene på, så kunne man da bruge dem på fest og farver. Det, der så er det sjove ved gardesarmentet, det var jo, at man også kunne lære at ride. Og det er jo ikke nødvendigvis nogen særlig central del af det at være officer i forsvaret. Men hvis man er ved gardesarmentet, og i hvert fald var det dengang, så var det faktisk en del af en pligtig tjeneste. Når man mødte ved regimentet, så startede man med at møde ned på depotet, så fik man udleveret ridebukser. Og så kunne man i øvrigt betale for et par ridestøvler. Og så hvis man skulle bruge pisker, handsker og den slags ting, så kunne man også bare at lægge. Samtidig blev man også afkrævet en sølvtøjsgave, fordi en del af gardesarmentet er også officerskorpsets fond, som i virkeligheden ejer hele malerisamlingen, der hænger i vores casino, og ejer en meget stor sølvtøjssamling, og det er mange millioner kroner, vi taler om. Så det, sådan er det ved de kongelige regimenter, men det kan man også finde ved mange af de andre regimenter. Der er en lang række traditioner og en masse historie, som i virkeligheden stadigvæk findes rundt omkring. Og det er også en del af identiteten i forsvaret, som er meget central og gør, at den, altså det er en del af det her med, at det vinder ved nærmere bekendtskab. Når man kommer tæt på, så bliver man betaget på den gode måde, synes jeg. Og i virkeligheden har man formået på en eller anden måde at få den her tradition og den historie til at smelte sammen og være en værdifuld ting, som vi lærer af, uden samtidig i virkeligheden at stå i stampe og blive gammeldags og forstokket. Det kan godt være, at man lidt oplever sådan udefra, men der skal det også være min påstand, at jo mere man så lærer til os, der vil man finde ud af, at sådan forholder det sig ikke. Så en skøn tid i virkeligheden, hvor jeg var i første omgang delingsfører for sådan cirka 30 mand, og sidenhen blev næstkommanderende i sådan en opklaringseskadron, og havde nogle oplevelser også som konsekvens af ridningen, hvor jeg har reddet ved majestætens, jeg tror det var 50 års fødselsdag, og også ved deres sølvbryllup, og har haft mange, mange, mange store oplevelser, som er foreviget på billeder derhjemme, og som et eller andet sted er ting, som jeg stadigvæk kan tænke tilbage på, og synes er helt unikke, og fantastisk, at jeg har haft den mulighed for at opleve det. Der var også en kort periode en lidt tættere tilknytning til kongehuset, fordi den eskadron, jeg var tjenestgørende i, der havde kronprinsen faktisk været tjenestgørende lige et halvt år inden, at jeg mødte ved enheden. Og han var på det tidspunkt så på sin rejse i USA, sammen med en af mine kolleger, som nu er civil og arbejder nede i NATO-hovedkvarteret, Morten Fly Henriksen. Så i mange år derefter, der kom kronprinsen ved øvelser og andet efterfølgende i eskadronen. Og så var det jo fantastisk at kunne møde ham i uniform, og så samtidig kunne møde ham, når vi var til hest inde i byen og var lidt mere højtidlige. Så det var nogle store oplevelser, vi havde på det tidspunkt. Så som du nok kan høre, nu har jeg talt uafbrudt stort set siden dit første spørgsmål, så er det en fantastisk verden at stifte bekendtskab med, og den opslugte mig fuldstændigt. Over natten nærmest, så holdt jeg op med at dyrke fodbold og håndbold, og begyndte i virkeligheden at dyrke den form for idræt, som nu var relevant for mit arbejde. Jeg blev vel i virkeligheden så opslugt af det, så at det er meget få venner, jeg har tilbage fra dengang jeg var ung. Der er nogle enkelte, der stadigvæk holder ved, men kontakten bliver mere og mere sporadisk, selvfølgelig også på grund af den geografiske afstand. Og i virkeligheden var det meget, kan man sige, kollegerne fra arbejdet, som også blev de nære venner. Og det var meget karakteristisk også ved vores regiment, at vi brugte meget tid sammen, også i fritiden. Vi havde en meget aktiv løjtnantsforening, som sådan er sammenslutning af de unge officerer, og en ramme om at holde nogle fester på en fed måde. Og med tiden blev det naturligvis også en ramme om at holde nogle fester på en fed måde med vores kærester og med vores koner, som så også blev trukket ind i fællesskabet. Og på den måde så var det sådan set en altopslugende familie, som blev, om ikke en kernefamilie, så det var i hvert fald en stor familie, som gav nogle fantastiske rammer, og hvor jeg så, da jeg mødte min kone, eller min nuværende kone, det var hun naturligvis ikke i starten, det var et meget langt tilløb, inden hun blev det, men
i virkeligheden var hun også en del af det fællesskab, og det kan vi stadigvæk i dag tænke tilbage på som værende noget helt særligt. Og vi boede på det tidspunkt i et lille hus ude på prægen, som vi kaldte det, med nede i øvelsestrænge i Næstved, klods op og ned af skydebanen. Det kostede ikke ret mange penge, der var heller ikke særlig meget komfort, men det var en ramme om vores unge liv. Og lige ved siden af havde vi kasernen, og mange af vores venner boede så også der, eller også boede de i Næstved by. Så det er en dejlig og en skøn tid at tænke tilbage på. Og en af årsagerne til, at jeg egentlig aldrig, tror jeg, har haft tanken om at søge ud. For jeg har jo naturligvis haft kolleger, der har gjort det. Men jeg har egentlig aldrig nået til den konklusion, at det ville være naturligt for mig at sige farvel. Fordi forsvaret har altid evnet, og det er muligvis en kombination af dygtighed og held, at stimulere mig lige på det tidspunkt, hvor jeg var ved at sige, ah, det skulle være lidt træls det her. Så er der kommet en ny udfordring, der så har gjort, nej, den bliver jeg nødt til lige at give mig i kast med. Det skal jeg også lige prøve. På den måde, så er jeg hele tiden, inden jeg er nået at kunne nå dertil, hvor jeg har fået lyst til at prøve noget andet, så er jeg blevet udfordret på en ny måde. Og det er enten, kan man sige, vertikalt i form af noget videreuddannelse, mulighed for at kvalificere mig til den næste højere grad, et lidt større ansvar, at komme fremad på karrierestigen, eller også har det været ved at afprøve nogle andre stillinger på niveauet, hvor der virkelig har været nogle andre udfordringer, som jeg ikke tidligere har stiftet bekendtskab med. Og jeg har været så privilegeret, at jeg har tilbragt rigtig meget tid i geledet, som vi siger, men altså med at uddanne soldater, og med at lede soldater, og træne på de situationer, som jeg så først i en forholdsvis sen alder har fået mulighed for at afprøve i virkeligheden, nemlig når vi bliver indsat i skarpe opgaver på missioner rundt omkring i verden.